Saba Kiros, og jeg vil være svært her på African Sound. Jeg håber, I er klar, fordi I skal i hvert fald være vidne til en rigtig lækker omgang afrikansk musik. Og formålet med programmet her, det er i hvert fald et af mine egne personlige formål, nemlig at få jer op af sofaen og danse til den musik, der vil komme til at køre. Ellers vil det selvfølgelig være, at I skal gøre jer bekendt med det musik, der kører både i Danmark og i andre europæiske lande og i Afrika. Der er simpelthen så meget afrikansk musik, man kan vælge fra. Og det, som vi har valgt i aften, det, som vi har valgt at introducere for jer, det er i hvert fald nogen, som I allerede kender. Og de går under navnet Magic System. Den første video, som I vil se i aften, det er nemlig af Magic System. Og det håber I er klar til, fordi nu kommer den. Og så skal vi nemlig se det. Vi ses på den anden side af videoen. Ciao. Magic System encore ici. Avec quoi de belle? Mais, y'a quoi les gars?